Nu er vi så blevet smidt ud af vores hotel på grund af et eller andet kloakproblem. Her ser I vores nye værelse. Vi er ikke tilfredse. Vi har betalt med pool, entrance og hvad det ellers hedder. Og så har de smidt os ud i det her. Men det er jo noget, vores advokater må klare. Se, der er døren. Det er noget, vores advokater må klare, når vi kommer hjem. Så lad os se, hvad det er for noget. Jeg skal lige have lukket. Der er noget galt med døren her. Hvad sker der? Så er der børn, der er sure. Det her, det må være lobbyen eller et eller andet. Jeg ved det sgu ikke lige. Lad os kigge en gang. Wow, hvad skete der her? Hvad skete der her? Privat pøl og hele balladen. Penthouse, der vil noget 22.000 watt i døgnet. Gratis, så det kan ikke være bedre. Vi går lige ind igennem hytten. Her har vi forstuen. Ikke soveværelse, men bare et sted at slappe af. Trappen op ovenpå tager vi lidt senere. Her har vi så ind til det lille soveværelse. Her skal mig og Frederik bruge liv. Der er ingen fjernsyn, så vi skal selvfølgelig op og klage. Det må vi komme til. Vores humble badeværelse tager vi lige. Kan lige gå ind. Vi må lære at leve med det. Her er Michael og ungerne bor. Der er så åbenbart alt, hvad hjertet begærer, man. Vi er fuldstændig belånet. Thailand rules. Så har vi her et eller andet bruseværkgarret. Aha, der er noget udenfor. Gider vi ikke se på nu. Så er den lige igen. Spabel. Og det var potten. Kender vi hjemmefra. Effektivt. Det er så master bedroom. Super lækkert det hele. Prøv lige at se, om vi kan komme ud her. Terrassen kan man jo så klage lidt over, hvad vi ikke har lyst til. Det går nok i livet. Der har vi de forkælede møgunger igen. Jeg har jo Michael i afslapning. Det er så vores udsigt. Så dejligt. Vi takker mange gange.